skal i gang nu. Hej med jer. Og så hvordan gør det med? Det er Dorte. Ud for helvede, Dorte. Ja, det kan jeg nok se. Det er fint, hva'? Kan du krydse fingre for Dorte? Kan du krydse fingre for Dorte? Åh, det er godt, Jonas. Sådan. Ej, tager hun tøjlen. Du må vælge. Tror ikke, jeg har prøvet det før. Det er lige nøjagtigt, hvad jeg har. Og det undrer dig, at jeg ikke tør. Flere chancer med det, end jeg tager. Når jeg har gemt mig væk, er det et gammelt trick. Ikke er lige så fedt, jeg er. Ja, når jeg tager forbehold. Sådan. Og du bliver i tvivl om, hvad der sker. Prøv at sige, du kan lide mig. Noget mere kun med ord. Jeg er blevet skuffet et par gange. Jeg siger, du kan lide mig. Jeg siger, så jeg tror, at det du vil mig, bliver jeg ikke fanget i. Ja, det her det er Det er hendes egen. Men jeg ved, hvad der sker. Hvis jeg giver los, så gør som du vil have. Ej, så er jeg pludselig ikke så spændende mere. Nej, ikke mere. Og før jeg ved